nej, hej. Du skal lige se, hvad der sker. Vi er på bussen nu. Ja. Og jeg er så dødtræt. Det er ikke engang endnu. Og så på vej til Bruxelles. Ja, vi har fået sædervær til gaven. Det er så lækkert. Ja, det er fucking nice. Laver vi vlog? Ja, jeg laver vlog. Ja, helt seriøst. Save me. Er det derhen, vi skal? Det er ikke særlig langt. Og så lander vi, er du klar? Nu kommer jeg lige med nogle fun facts. Så lander vi i Tyskland på Färnern hedder det. Lige her. Er der bordershop? Det er, Puttgarden. Hvorfor skulle det ikke bordershop? Bordershop, Puttgarden. Jeg ved det ikke. Jeg vil gerne. Ja, også. Jeg har fået skejs, og jeg vil gerne have slik. Men Skal vi begynde at se, den er åben nu? ja. Bruh. Kommer så langt, bro. Nej, det var større end en... Det er sygt svært. Marie fucking gad ikke lave den her, fordi den åbenbart var grim. Ups. Men nu bliver den her rigtig flot. Det er better have. Bro har lige ramt et træ på engelsk. Du behøver sikkert lægge den under. Hej, altså velkommen til den her vlog. Vi har fået 324. Velkommen til. Tak. Hej så, velkommen til den her video. I dag vil vi vise os vores Okay. Så skal vi lige afbruge Pil, der sover på toilettet. Okay, det er gangen. Det er faktisk ret stort. Wow. Det er faktisk lukket, der ligger toilet. Ja. Med håndklædevarme. Ej, det er fucking luksus. Stop. Så kommer vi til luksusdelen herovre. Vi elsker mænd. Ja, så kan vi... Jeg sover der, Pil Så kan vi sover lige der, tænke på Isa mænd. sover der. Så Rosa og Emilia sover her. Ja, Luksusbed. vi har fået en balkon, man ikke kan åbne. Når det er sådan en... Er det? Nå. Vennerne. Hvem er landet i Bruxelles? Ej, stop. Ej, jeg troede, det var det, du gjorde. Ja, det var det. Ej, vi skal lige være ordentlige. Klokken er, 21:23, og vi er fremme. Vi var fremme klokken 7:30 cirka. Nej, Lidt 8:30. før, faktisk. 8:30, og så tog en fucking krig om at komme ind. Jeg var fed i bukserne. Jeg sad ikke ondt i maven efter det, faktisk. Ja, det var faktisk ikke så fedt. Marie, skal du ikke lige sige, hvad vi skal? Vi skal på byvandring, Ja, og så skal vi lave chokolade bagefter. okay. De ser champagne popper. Kiko fra Europa, er der 10 adresser. Sig fuck kommer, Kiko popper. 500.000 blæs væk i basser. No poller vi français. Stadig blæst i Paris. Læg dig flight til LA. Forever, giv dem pay. Forever, giv dem pay.
Okay, Alba. Hvad rater du maden? Jeg rater det faktisk 9 ud af 10. 20? Hvad rater du maden? Jeg er fejlbestilling, men jeg vil sige... Anders Dahl. 7 ud af 10. Ja, Anders Dahl. Ja, 7 ud af 10. Okay. Kom der. Hvad er det der? Audi, så rater du maden? 10. Okay. Solid 9 ud af 10. Solid 9 ud af 10. Ja. Det smager klasse. Vi er opdaget. Vi er ude at spise. Nu skal vi til... Er det Old Irish? Ja, det tror jeg. Er det Old Irish eller andet, der hedder Riley's Bar? Riley's? O'Reilly's. Ja, det er godt. Fuck, det var vigtigt, det der. Det var faktisk vildt. Det er godt ned i dag. Gør det. Way you want me down on earth, but I am up in space. You're so damn hard to please. We gotta kill this switch. You're from the 70s, but I'm a 90s bitch. I love it. Hej video. I dag er det tirsdag. Nu må vi se, om vi får lov til at blive, fordi vi kommer hjem. Mange er fucked up. Så det bliver lige sådan lidt hængende. Hvis vi ser hinanden igen, så gik det fint. To be continued. To be continued. Hvis I ser mig igen, så overlever vi. Alles gut. Ja, rigtig nok. Nu kan jeg sige, har du noget at sige? Ikke rigtigt. Nej. Johanna? Ja. Skål. Sig hej, Rimmel. Hej, vi tager tequila shots. Så der kan du. Er du klar? Blik. Hej vennerne. Men så min trøje og så piger, det der fucking sød, hun og jeg har taget mit hvide t-shirt. Vores flækker af. Vores er jo sjov piger faktisk. I vågner op med blåt og hvad, hvis jeg finder noget, jeg sad inde i. Så er det dem her? Ja, det er det. Jeg ligner slidt i guitar. Se, jeg falder som mest. Hej sammen. Velkommen til den her video. I dag vil vi vise jer, hvordan man spiller ikke drunk for at lære det. Okay, du lærer det. Jeg er ikke drunk. Kom indenfor til ham. Jeg er lærer det bare fordi jeg er lige sover lige nu. Og jeg er bare lige så vågen, fordi jeg lige har været i bad. Men alle de andre piger sover, fordi det har været en lang dag på mig selv. Ja, men fik I god aftensmad? Ja, vi fik burger, nogen fik salat. Vi fik en dejlig kold cola. Ej, hvor lækkert pigerne. Det var rigtig lækkert, og det er derfor, at vi har været ude hele dagen, så det er derfor, at alle de andre piger sover lige nu. Det er derfor, alle de andre piger. Nå, men hvad er der lige sket i Rosen? Jamen, jeg har lige haft peber i min mund, det er derfor, at... Men ved du hvad, jeg lærer. Har I spist noget godt mad? Jeg lærer. Ved I hvad? Skal vi ikke lige gå ind til en skive? Hvad skal der? Skal du have en skive? Ja, kom skatter. Nej, men vi skal lige rydde. Lærerne har lige bosset drengene i at drikke alkohol. Jamen, de har ikke bosset drengene i at tage en skive. Så ved I hvad? Vi tænker, vi lige så nu lyser den. Kom lige. Hold din kæft, Rosa. Ved du, kom lige med min telefon. Kom lige med den, mors. Kom lige med den. Ved du hvad? Ej, Rosa. Mors, kom lige med den. Kom lige med den. Ved du hvad? Skal Ja, det er fucking synd for mig, mand. Lyt til hende, mand. Ved du hvad? Skal Nej! Kom, vi går ud og spiser nogle nødder. Vil du holde den? Hvad skal vi have min vibrator? Ej, Pia, min dags blevet væk. Jeg bliver oprigtigt ked af det, mand. Det er ikke for sjovt, jeg bliver ked af det. Isabella! Har du taget min dags? Isabella har taget min dags. Fuck, Isabella, hun har taget min dags.
jeg godt høre dig, det har jeg ikke. Skal vi jump, Isabella? Vi kan ikke lide Isabella. Oh my fucking god, Rosa. Vi kan ikke lide dig med det. Nu siger vi faktisk godnat, Rosa. Godnat. Vi skal ind på en skole nu. Hvad vil du have, jeg skal sige? Du er ikke. Så lige nu, der står vi på foran skolen. Vi skal ind og besøge den lige om lidt. Det er rigtig fedt, og jeg glæder mig virkelig meget. Vi skal ind og besøge sådan nogle bruxelleske børn. Og det bliver rigtig hyggeligt. Og jeg glæder mig bare til at lære, hvordan deres kultur og deres opførselsmåde er. So today we have Rosalia. We are in forest. And vi får en grand tour af de her And we are missing albatross. Ja. Nej, alba. Og så kan ikke finde we ud are af on treasure hunt. Ja. Ej, der er også bag. Nej, bro, det kan vi jo ikke. Altså, det er jo... Vi når ikke engang ud på den første. Men de kan ikke finde ud af at skyde. De kender ikke byen selv. Nej, det er ret fedt. de er seriøst dummere end Ja. nord. Der er en scene. Mig og Rosa, vi skal herhen bagefter. Ja, altså skal vi være med Det er konkurrencen. om hvem der kan drikke mest øl. Øj, du er tudet! Og det er os, der kan drikke mig. Det så vi jo i går. Ja. Der røg jeg mange øl. Ja. Eller jeg røg kun én faktisk, men jeg røg en halv flaske vodka. Ja. 2 flasker vin. Så kører vi. Hold på, hold der briller. Mig og Maria har fået acai balls. Acai balls. Testen. İkisini alırım söz alamam. O yüzden taze kalsın diye istiyorum. For the thrill of it. Say that it's love, but to me it's looking counterfeit. I get done with one and move right on to another bitch. Yeah. College educated, she graduated. Any bill she can't front, her parents paid it. The show was far. One with a car out your girlfriends, but being that she's a big fan, of course she made it. Most girls wanna hide the fact of the thrill they chasing, but you just wanna get drunk. Take it easy on my heart. No need to worry me. You keep tearing me up on my heart. Mercy, mercy on my heart. Hej alle sammen. Velkommen til den her vlog. Skal vi filme? Kan jeg gå ind og filme? Jeg spiser op i hånden. Er vi her? Fredag, er vi her? Ja, vi er her, og vi er her. Jeg kan lige sige det. Jeg vil sige til min gode blog. Så i dag står jeg sammen med Hugo Brønder. Bedre kendt som Brænny. Bedre kendt som Brænny. Du skal selv råbe det. Brænny. Brænny, yes. Yes. Hej guys, er vi her? Ej, må jeg godt lige prøve at finde på det? Ja, du må gerne kigge på det. Nej, jeg vil godt filme på det. Ja, den filmer. Nej, jeg vil godt filme på. Jeg vil godt holde det i mit hånd. Vi gør sådan her. Nej, jeg vil holde det i mit hånd.
Okay, nu er vi... Nej, fordi jeg er den fremtidige filminstruktør. Det kan jeg lige love for. Jeg skal lave film. Det er min passion med livet. Jeg er 10. Okay, klar? Jeg er klar. Du er så lige gå væk, ikke? Det tror jeg godt. Det tror jeg godt på. Ramadan. Allahu Akbar. Det er fornøjet. Ej, når mig og Ejda, vi kørte på 11 hjul, ikke? Så Ejda kan på Flora. Ejda, hun knækker, imens bare Ejda kan på løbehjul. Så knækker hun så ud over Ej, det er jo ikke. Vi fik seafood boil, og den sidder bare her. Var det godt? Det var fucking lækkert. Kom, skal jeg tage et shot på den? Jeg siger 2 centimeter. Er det den, du kan klare? 2 cm? Ja. Nej, det var seafood boil. Det var særligt godt. Jens! Det er fucking Hvad skal jeg sige? Det ved jeg fucking godt. Godt, du er så loyal. Du må ikke være med utro. Nej, jeg er da ikke utro. Jeg elsker det. Guys, det er helt væk. Altså, lige nu er det totalt kaos. Vi ved ikke, hvad der sker. Mig og Johanna, vi er på fucking udeterritorium. Guys. Jeg går ned i aften. Jeg væk, så man kan se dig faktisk. Vi skal møde klokken 7:45 i morgen. Vi er godnat. Vi er fucked. Vi er fucked. Der er ikke noget at gøre. Jeg vidste ikke, det var så tidligt. Der er ikke noget at gøre. Ja, guys, der er ikke noget at gøre, ikke også? Stay strong. Stay strong. Love you. Så lige nu så skal vi ind i Europaparlamentet. Der kan vi også se heroppe, der er til flag, og så har vi Europas flag heroppe. Alle stjernerne, det kendte flag. Og så bagefter det, så har vi lidt pause, vi kan spise noget lunch. Og så skal vi bagefter på museum om, hvad var det nu, det der var? Om en historie for, ja, vi skal på museum bagefter, om et eller andet. Og så, ja. Og så skal vi efter det, så skal vi ud og spise waffles alle sammen i klassen. Så det er egentlig skemaet for i dag. Bum. She said, take your time, what's the rush? Så vi har fået en peberpizza. Vi troede, det var pepper, men det var peber. Ja. Okay, men taste. Hallo. Altså, hvad er det? Det er derfor, den var så billig. Ja. Men er det her peber? Nej, det ser også bare mest. Okay. Kom. Slap på af. Det er fordi Freda er fucking idiot. Hvorfor vil du ikke også bare det? Det er godt. I kan det sagt, at jeg tager ind. Kan jeg smøre bare mig ud til? Ej, de der pose så. Ej. Det er nok sådan noget. Hvor mange er du på? Jeg spiser min beefy extra large. Så se lige, der er noget mad, der taler til mig derinde. Og det er featured Spider-Man-sokker nu. Ej. Jeg er forlovet syg. Og jeg har allerede flækket min snake. Te. Og så sådan en lille 8 euros. Det smager lort. Lækkert. Og hvad har Agnes? Når du jeg har købt slik, og jeg har købt mange computer, og det her det er selvfølgelig min main snack. Ja.